At my door the leaves are falling. A cold wild wind will come. Sweethearts walk by together, and I still miss someone. Jeg kiggede meget overrasket. Det var han. Og det gjorde han så åbenbart det bedste velgående. Og, eller det gjorde han faktisk ikke i 2002, men der var han på vej ud af systemet. Men i hvert fald så spillede han American Recordings Volume 4, den var i hvert fald lige kommet der. Og der hørte vi så Personal Jesus, og det slog benene fuldstændig væk under mig i hvert fald. Så jeg hører til blandt den nye generation, så at sige, der lærte Johnny Cash at kende på et lidt senere tidspunkt. Men ikke desto mindre, så har han i hvert fald kommet til at have stor betydning for, for mig og mit liv, og det fylder rigtig meget af mit professionelle liv med at spille Johnny Cash. Rent faktisk så spillede jeg i en trio med Johnny Horsepower, og vi turnerer rundt i hele Europa med vores Johnny Cash, eller vores version af Johnny Cash, fordi at vi spiller Johnny Cash, som han lød dengang i 55 med kontrabas og en simpel guitar. Og det er det, som vi har kastet vores kærlighed på og dyrker 100%. Og det er jo blandt andet ført til, at vi har haft lov til at spille det et par gange med Johnny Cash og oprindelige trommeslager. Han havde en trommeslager fra 1960 frem til hans død i 2003. Han hed W.S. Holland, og det hedder han øvrigt stadigvæk, og en mand på 81 år, som oprindeligt startede med at turnere med Carl Perkins, men som sidenhen gik over til Johnny Cash. Og han er den eneste musiker, der fast har spillet med Johnny Cash i alle de her år her. Og ham har vi optrådt med i Graceland Randers, og vi har også indspillet i Sun-studierne, eller Sun Studio hedder det faktisk, for det er kun et studie, i Memphis. Og den plade, den kommer snart på gaden, det vil sige, det gør den 25. november. Johnny Cash har rent faktisk øvet med nogle af hans storbrors kollegaer. Hans storbror er automekaniker, og det er de to kollegaer selvfølgelig også, som hedder Luther Perkins og Marshall Grant, og de spiller alle tre guitarer. Undervejs så finder de ud af, at tre guitarer er måske en for meget, og Marshall Grant han tager kontrabassen. Men de har spillet lidt, og deres tekniske kan man sige, begrænsninger er måske virkelig det, der er med til at skabe deres lyd. Men Johnny Cash tager alene til den her audition hos Sam Phillips og spiller forskellige sange. Og han spiller blandt andet også en gospelsang og en sang, han selv har skrevet. En sang, som hedder Belshazzar. Well, the Bible tells us about a man who ruled Babylon's oldest land. Around the city he built the wall and declared that Babylon would never fall. He had concubines and wives, he called this Babylon paradise. On his throne he drank and ate, but Belshazzar was getting late. For he was weighed in the balance and found wanting. His kingdom was divided, couldn't stand. He was weighed in the balance and found wanting. His houses were built upon the sand. Sam Phillips siger stop. Gospelmusik siger jeg ikke. Har du ikke noget andet, du har skrevet? Jeg kan virkelig godt lide din stemme og det, du lægger i. Men gospelmusik er bare ikke det, jeg leder efter. Og den unge mand i begyndelsen af 20'erne, som på det tidspunkt stadig hedder John, siger, ved du, jeg skrev en sang, jeg lige kom hjem fra Tyskland, jeg skrev en sang på vej hjem i toget. Og den hedder Hey Porter. Jamen så lad os høre den. Og Johnny Cash går i gang. Hey Porter, would you tell me the time? How much longer will it be to cross the Mason-Dixon line? That day I want to tell that engineer to slow it down. Or better still, just stop the train, cause I won't look around. Hey Porter,
What time did you say? How much longer will it be till I can see the light of day? When we Dixie will tell that engineer and ring his bell and ask everybody that ain't asleep to stand right up and yell. Siger Sam Phillips. Det er lige nemt, så jeg leder efter jer. Det er fedt det der. Det kan vi godt bruge. Har du mere? Nu foreslår jeg, at vi optager den her. Og så en uge. Så kommer du ind igen. Og så har du skrevet en kærlighedsballade. Okay, siger John Cash. Og i øvrigt, så synes jeg, at du skal hedde Johnny Cash, det siger bedre. Så vi ses om en uge. En uge senere kommer der en ung mand ind i studiet. Rigtig stolt. Han har skrevet en sang, og han har taget sit band med. Og den hedder Cry, Cry, Cry. Everybody knows where you go when the sun goes down. I think you only live to see the lights of town. I wasted my time when I would try, try, try. Cause when the lights have lost the glow, you cry, cry, cry. Soon your sugar daddies will be gone. You wake up some cold day and find you're alone. You call for me, but I'm gonna tell you bye, bye, bye. When I turn around and walk away, you'll cry, cry, cry. You're gonna cry, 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 and you cry alone. When everyone's forgotten and you left on your own, you're gonna cry, cry, cry. Og Johnny Cash er fuldstændig vildt, da han endelig står med den her single, hvor står Johnny Cash and the Tennessee 2. Den ene side står der Hey Porter, den anden side står der, vent nu lige lidt, der står Cry, Cry, Cry. Jeg havde egentlig givet en tekst, hvor det hed bare Cry. Og ingen grund så er den her sang, vi ved ikke om det er Sam Phillips, eller om det er bare trykkeriet, der er kommet til at lave en fejl. Men en sang, som hedder Cry, kommer til at hedde Cry, Cry, konceptalbums. Den er jo nemlig albums omkring, kan man sige, USA's historie igennem en togtur blandt andet, hvor det er USA's, kan man sige, forskellige steder bliver beskrevet. Han laver en plade, konceptplade omkring indianerne, meget, kan man sige, en plade, som ikke alle, kan man sige, amerikanere bryder sig om, og specielt ikke i Nashville, fordi at den fortæller selvfølgelig historien om, hvordan at de her mennesker, de oprindelige folk i USA, fik stjålet deres land og snydt og bedraget og myrdet af den amerikanske regering og de hvide mennesker. Og det er lidt for kontroversielt for de radiostationer i Nashville, og de bandlyser simpelthen Johnny Cash plader. De nægter at spille Johnny Cash plader. Men det er jo nogle plader, som politiske unge interesserer sig for. Jeg kan godt sige, at det vil sige, at der sidder en flok i fine jakkesæt, der siger til ham, vi er meget glade for at have dig som en kunstner, men du siger simpelthen ikke nok. Du er nødt til at skrive et hit. Nå for den der. Så jeg er nødt til at tænke lidt mere på at få skrevet et hit. Heldigvis, kan man sige, så har hans elskerinde, som han har opbygget et forhold til siden slutningen af 50'erne, en meget, meget smuk dame, som hedder June Carter, skrevet en sang omkring deres fejl. Side. I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. Went down, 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 and the flames went higher.
Og det er rigtig, rigtig dejligt. Et godt sted at være kørt ind. Lige pludselig kan noget dufte røg, fordi at han får kigget sig omkring, og i stedet oplever han simpelthen, at hans julekapsel er rødglødende, og det er sat ild til noget buskæs. Og inden længe så står flammerne rigtig, rigtig højt. Nu er det almindeligt kendt jo, at i Kalifornien er det meget, meget tør natur, og der er mange skovbrænde og naturbrænde. Og nu er Johnny Cash altså startet ind her. Og han bliver lidt, hvad fanden gør jeg? Han gør simpelthen det, som enhver anden narkoman vil gøre i den situation. Han tager sin fiskestang og går ned til floden og fisker. Og mens stiger flammerne op, og røgen, kan man sige, gør jo selvfølgelig, at der kommer brandbiler på vej. Og han kan høre, at der er udrykninger på vej, og de kommer ud, og de finder en brændende autocamper i det område her, og de får slukket, sådan, eller i hvert fald få ilden under kontrol. Og til deres undren finder de en mand klædt i sort med en fiskestang nede ved søen. Det er Johnny Cash. Den amerikanske stat har forskellige søgsmål mod folk, der er uheldigvis er kommet til at starte sådan en skovbrand eller en naturbrand i Kalifornien. Og de har aldrig gjort det vilde for at, kan man sige, gennemføre de her søgsmål, da det kunne ruinere folk. Og intentionerne er også rigtig gode, da Johnny Cash går i retten for at tale, kan man sige, hans sag. Og dommeren spørger, er det dig, der startede branden i naturreservatet? Og Johnny Cash svarer lidt overlegent, nej, det var min autocamper, og den er død, så den kan jeg ikke spørge. Det kan godt være, at anklageren var en flink og fleksibel fyr, og egentlig ikke havde de store intentioner om at rippe den her mand for alt, hvad han havde. Men han ser rødt, og det gør dommeren også. Og Johnny Cash bliver simpelthen idømt en bøde på $150.1964, svarende til omkring en 7-8 millioner i nutidens penge. Så der skal ikke ses nogle plader, men den får han jo betalt af over nogle forskellige år i hvert fald. Og sådan et misbrug der, det eskalerer jo mere og mere, og det bliver sværere og sværere at få fat i de her billeder. Faktisk den amerikanske stat har sagt, nu skal det være slut. Ikke flere rejsetabletter som recept. Det skal være forbudt. Det betyder så, at Johnny Cash og hans store forbrug, kan man sige, det skal han få. Så tænker man, det var så det, at Johnny Cash røg i fængsel. Men nej. Johnny Cash blev anholdt, men han har aldrig nogensinde været siddet i fængsel. Han har efter eget udsagn været anholdt 7 gange. Det rigtige tal er 5, men overdrivelse fremgår forståelsen. Og noget, der ikke er smart, så er det havnet på forsiden af amerikanske aviser, iført solbriller i håndjern, og simpelthen 2 herrebrede betjente i civil stående på siden af ham. Det er aldrig nogensinde populært at havne på forsiden som narkosmugler. Og det gør Johnny Cash. Hvilket jo, kan man sige, tænker man, så er hans karriere nok ødelagt. Men der skal åbenbart mere til i hvert fald. Men den er ikke god, og hans familie er ikke glad for det, han har lavet. Så han holder det der profil det næste stykke tid i hvert fald. Og da han rent faktisk hjemme hos hans kone og børnene. Så er det ikke godt for det med sig, Folsom Prison. That's rolling around the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. Well, I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But the train keeps rolling on down to San Antonio. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear the whistle blowing, I hang my head and cry.
flasker. San Quentin, you've been living hell to me. You've blasted me since 1963. I've seen them come and go, and I've seen them die. And long ago I stopped asking why. San Quentin, I ate every inch of you. You cut me and you scarred me through and through. And I walked out a wiser, weaker man. Mr. Congressman, you can understand. At skrive en sang til de her mennesker, som sidder låst inde, som hedder San Quentin i San Quentin, det må simpelthen afkræve noget respekt, men det må også afkræve en kæmpe reaktion for de her mennesker, som sidder der og mærker det. Og han spiller den en gang, han spiller den 2 gange, fordi de vil have, han spiller den 3 gange. Så den her sang her, og de her fanger, de sidder simpelthen her og er fuldstændig med Johnny Cash. Og lige der har han fangerne i sine huler om. Han kunne have startet et fangeopgør. Han kunne få de her mennesker til at gå fuldstændig amok. Jeg er sikker på, at der stod en vagt eller 2 og afsætter deres våben deroppe, da de sad og jublede lidt højt. Men han holder dem til det øjeblik der, og det får vi på optagelsen. Og fantastiske plader. Johnny Cash at Folsom Prison, Johnny Cash, San Quentin Live. De her plader er virkelig fantastisk film. Den hedder Gospel Road. Og den kan I finde, hvis I går ind på Google og skriver Johnny Cash, Gospel Road, Full Movie, så findes der faktisk en kristen YouTube-kanal, hvor man kan se den. Jeg har ikke set den nu, men i hvert fald jeg har set et klip derfra. Og den ser da meget interessant ud, hvis ordet interessant dækker, at det kommer til at se en lille smule B-film eller underproduceret ud, fordi at Johnny Cash har ikke det store budget til den her film her. Han får fat i, det vil sige, at han inviterer hele hans familie med, hans lydcrew og alle folk omkring ham, hans venner, og de får simpelthen forskellige roller i den her film her. Så jeg ved faktisk ikke, hvem der fik rollen som Judas, men den her film er gået på at fortælle omkring Jesu liv i Palæstina. Så der er det faktisk nede i Palæstina og filme den her ting her. Det var lidt sjovt for at holde med Johnny Cash. Johnny Cash og en stor crew, han har faktisk rigtig mange mennesker omkring sig. Et helt entourage af folk, som gør forskellige ting for ham, eller har en funktion i hans stab i hvert fald. De finder et lille pladeskab, som hedder Mercury Records, og der får Johnny Cash lov til at indspille 2 albums, som i princippet bare er genindspilninger af nogle af hans gamle numre. Så det er sådan lidt gammel vin på nye flasker, og det er meget hyggeligt at lige stifte bekendtskab med de her gamle numre i en ny, frisk version, men ikke mere end det. Og efter 2 plader, så ryger han også ud der. Eller han skal i hvert fald. Men indspillet, det tænker han, det er slut. Indtil at en langskægget og langhåret mand fra New York tager til kontakt til Johnny Cash selskab af mennesker der omkring ham og siger, jeg vil gerne høre dig. Den mand hedder Rick Rubin. Rick Rubin er jo lidt af en lidt hippie-type-agtige ting med hans lange skæg og hans lange hår og hans shorts og hans sandaler. Jeg ved faktisk ikke, om han er vegetar, men det mangler det lige. Men i hvert fald så siger han, jeg vil gerne have dig på min pladselskab, som han så har tænkt sig at skal hedde American Recordings. Johnny Cash spørger, hvad er det du kan eller vil, som andre producer ikke har kunnet? Jeg vil simpelthen gerne lave den plade, som du altid ønsker dig at lave. Det er måske et meget godt svar. Fordi at i 1993 så indspillede de en plade, hvor Johnny Cash kun sidder ham og hans guitar.
Og det kommer der virkelig et fantastisk album ud af, som også bliver Grammy-nomineret. Og rent faktisk så kan vi jo ikke takke Nashville for, at Johnny Cash han fik rettet op på en succes igen, fordi bandlyste stadigvæk hans plader. De gad ikke Johnny Cash. Der er man spillet af med i radioen. Og det er jo den toneangivende kanal for folk- og countrymusik. Så det er ikke dem, der hjælper ham til at få, kan man sige, et nyt publikum. Så det kan vi takke Rick Rubin for. Men i hvert fald, når vi taler om Johnny Cash og hvad der sådan lidt er nerven af ham, så er den her sang, som Giv det Skovn hedder den faktisk, en indspilning af det hans tidligere nummer, men der er lidt omskrevet på teksten, så den har fået lidt mere nærvær. Så det er egentlig bare Johnny Cash og hans guitar, som sidder og spiller for dig og dig og dig. Man føler, at det er en-til-en session, når man sætter den plade på. Og en god kærlighedssang, der er altid nogen, der dør, og det gør det også i den her sang, mine damer og herrer. Dear, oh dear, dear all my life. If I hadn't shot poor dear, I'd had her for my wife. Dear's gone, one more round, dear's gone. I went up to Memphis, I met Dear there. Found her in a parlor, and I tied her to a chair. Dear's gone, one more round, Dear's gone. Og sådan en sang, kombineret med en ret hæftig video med Johnny Cash sort-hvid, der begraver en død Kate Moss i hovedrollen som Delia. Den er lidt hård kost for MTV, så de er nødt til at censurere den her. Som bliver spillet uden Johnny Cash capo. Han havde sin egen Cash capo her. Og den sang, som hedder Hurt. I hurt myself today to see if I still feel. I focused on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all the way, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end, and we could have it all. My empire of dirt, I will let you down, I will make you hurt. I wear this crown of thorns upon my liar's chair, full of broken thoughts I cannot repair. Beneath the stains of time, the feelings disappear. You are someone else, I am not right here. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end, and you could have it all. My empire of dirt, I will let you down, I will make you hurt. If I could
start again. A million miles away, I will keep myself. I would find a way. Rigtig mange tak. Jeg håber, I har hygget jer lige så meget med at være her, som jeg har været. Eller som jeg har hygget mig i hvert fald. Og jeg håber, I har fået noget af det, og fået hørt noget musik, som I holder af, og måske endda bliver inspireret til at høre noget mere af. Noget Johnny Cash. Og tak fordi I kom. Så nu gik jeg jo en fejl. Jeg tog ikke guitaren af, jeg gik ned fra scenen. Og jeg fik heller ikke mulighed for at stå og spille krukket. Så jeg må ellers spille en sang mere. Jeg kommer fra Ringsted oprindeligt, og Ringsted er en gammel kongeby, der ligger blandt Valdemar den Store begravet. Jeg ved faktisk ikke, hvor stor han var, men han hed i hvert fald Valdemar den Store, og Valdemar Sejr ligger der også. Men i hvert fald er det en gammel kongeby. Desværre så kan man sige, har byen gennemgået nogle forandringer, og størstedelen af byen brændte næsten ned i 1747. Hvilket betyder, at der ikke er meget tilbage af de gamle, gamle hyggelige bygninger. Så hvis man tager en tur til Ribe for eksempel, så er den jo sådan rig på historie, i hvert fald når man går rundt i gaderne. Det er Ringsted ikke desværre. Det er der, hvor jeg kommer fra. Men lidt uden for Ringsted ligger der noget, som hedder Haraldsted. Der var en fyr, der hed Knud Lavert i historien, der blev myrdet derude i forbindelse med noget kongefejde. Men der er også en historik omkring Haraldsted Sø, at der har der ligget forskellige borganlæg. Og der er jo nogle sagn og lidt af hvert, som går igen derude. Og et af stederne kan man sige, er noget, der hedder Ryttergården, hvor man, hvis man er heldig eller uheldig, ved midnatstid har kunnet se ryttere ride rundt på spøgelsesheste, eller spøgelsesryttere og spøgelsesheste med ild ud af næsehornene, eller næseborene i hvert fald. Næsehornene. Ja. Jeg må snart tage nogle flere piller. Men i hvert fald så er det faktisk noget, som egentlig fik mig til at tænke på, at hold da op. Det er jo noget, som der lyder bekendt. Faktisk en sang, som hedder Ghost Riders in the Sky, vi næsten beskrevet nøjagtigt det samme. Og det bevidner lidt for mig om, at en masse danskere immigrerede i starten af 1900-tallet. Så tog det noget med af deres historie, og de har måske taget den her med, som blev til en sang, som hedder Ghost Riders, skrevet i 1940'erne, og som Johnny Cash indspillede på hans 25-års jubilæum på Columbia Records, Ghost Riders in the Sky. An old cowboy went riding out one dark and windy day. Upon the ridge to rest as went along his way. When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw, clouding through the wrecked skies, and up a cloudy draw. The branch was still on fire and the hooves were made of steel. The horns were black and shiny and the hot breath he could feel. Up
bow the fear went through him as they thundered through the sky, and saw the riders coming hard, and he heard the mournful cries, Yippee-yi-yo, yippee-yi-yi. Ghost riders in the sky. The face is gone, the eyes were blurred, the shirt so soaked with sweat. He's riding hard to catch her, but he ain't caught him yet. Cause they got to ride forever on the range up in the sky. All horses snoring fire as the ride on hear the cries. As the riders looked on by him, he heard one call his name. If you want to save your soul from hell, out riding on our range, that car would change the way today, or with us you will ride. We tried to cast the devil's herd across this endless skies. Oh, yippee-yi-yo, yeah, yippee-yi-yi. Ghost riders in the sky. Ghost riders in the sky. Ghost riders in the sky.